For tiden får vi jo fortalt, at vi skal dyrke motion i alle aldersklasser. Og her på messen er der en stand, der kalder sig lokal motion. Og derfor har vi prøvet at få fat i en af de mange, der er ved standen her. Og en af dem er Leif Andersen, som er medlem af bestyrelsen og samtidig holdleder. Leif, ja. Lokal motion. Hvad betyder lokal? Er det fordi, det kun er Helsingør? Eller det, er, det betyder, at vi er kun i Helsingør, og vi tager kun medlemmer ind, som er i Helsingør. Og lokal motion er beregnet til folk over 60 år. Og der har vi så vandgymnastik 3 gange om ugen nu. Og 2-3 gange om ugen har vi badminton. Hvordan får man fat i jer? Der kan man gå ind på Helsingørs hjemmeside. Der står Helsingør Lokalmotion der. Der kan man få fat i os der. Men nede på bibliotekerne, der ligger vores program også. Så man kan altid ringe til os, hvis de tager et program på bibliotekerne. Hvor længe har I egentlig eksisteret? Mellem 20 og 22 år. Vi er lidt i tvivl. Men I har da ført en rimelig anonym tilværelse, har I ikke? Nej, det synes jeg ikke. Vi har i Helsingør Dagblad, der er vi 2 gange om ugen. Og vi har været i Ældresagens blad igennem mange, mange, mange år. Så det synes jeg så ikke, vi er. Så det er nok, fordi jeg ikke selv har brugt det endnu. Ja. Hvordan ellers med ud over badminton og svømning? Har I andre ting i støbeskeen, om jeg så vil sige? Jamen, vi har en tredje ting, som vi faktisk har med her. Og det er, at vi er ude i Mandagym derude, der i fitnessklubben derude, der er foreningen derude. Der har vi lavet en aftale med dem, der ejer det derude, så alle vores medlemmer får 75 kroner rabat om måneden ved at gå i fitness derude. Hvad koster det overhovedet at være medlem hos jer? Det koster 360 kroner om året, og så kan man så benytte alle tre dele. For et medlemskab for et år, vil det sige, at man så kan deltage i alle tre, både badminton og svømning? Og så ude i fitness derude, der skal man så betale 175 kroner om måneden, i stedet for 250 kroner om måneden. Ikke? Så kan jeg fortælle det, at vi spiller badminton blandt andet hele året rundt. Der er aldrig lukket. Og det vil sige, der har vi tirsdag, onsdag og torsdag om formiddagen. Tirsdag der er det fra kl. 9 til kl. 12. Onsdag fra 8:30 til 10:30. Og torsdag fra kl. 11 til kl. 13. Der kan man spille, og man kan spille alle 3 dage i ugen badminton, og vi leverer boldene. De skal heller ikke have 4 bolde med. Er det sådan ligesom en opfordring til alle over 60 år, ligesom at melde sig på banen? Ja, det synes vi. Det vil være en rigtig god ting. Vi er 110 medlemmer i dag, og vi kunne godt tænke os at være dobbelt så store, som vi er. Og der er plads til det. Men det er vel en af grundene til, at I er til stede her. Det er vel netop for at Shanghai nogle flere kunder, er det ikke? Jo, håbet er jo, at vi på messen her, vi har været med her i alle de år, der har eksisteret messen. Og der har vi været med hver år. Og hver evig eneste år, der får vi en 5-10 nye medlemmer. Og det er vi jo glade for. Så fortsat god fornøjelse at se, hvor mange der er melder sig under fanerne, inden I går hjem i eftermiddag. Bring me the compassion.
Give her two lips like roses in clover. Then tell me that my lonesome nights are sad, man. I'm so alone. Don't have nobody to hold my own. Please turn up your magic beam, Mr. Sandman. Bring me a dream. Voksenvenner. Det ligger selvfølgelig i ordene, men fortæl os lidt om, hvad det går på. Børns Voksenvenner er i en paraplyorganisation i dag med 44 foreninger fordelt over hele landet. Og det Børns Voksenvenner er sat i verden til, det er at lave match mellem voksne og børn, der ingen netværker har. Og det vil sige, at det er ganske normalt danske børn, hvor der tit kun er mor, og men der er ikke så mange andre voksne i nærheden i deres netværk til at kan være sammen med dem. Er det en besøgsven, eller hvad? Det er ikke besøgsven, det er barnets... Det fungerer på den måde, at voksne henvender og siger, at jeg vil gerne være noget for et barn. Og så kommer de igen nogle, godkendelseprocedurer i foreningen. Og når de er godkendt, så matcher man jo et barn, som har de samme interesse, som en voksen har. Så hvis det er en voksen, der kan lide at være ude i naturen, så matcher man selvfølgelig med et barn, som har samme interesse, og også kan lide at være ude i naturen. Og så er de nogle timer sammen en gang om ugen. Og når de er sammen, så er det på barnets præmisser. Så det er en ven, barnet har. Det er ikke en aflastning, og det er ikke en pasningsordning. Men det er, at barnet føler, at de får en voksen, som gerne vil dem og lytter til dem, hvad de har at sige. Men det er vel lidt en aflastning for den enlige far eller mor, i og med, at der pludselig er en anden voksen, der tager barnet, om jeg så det kan du godt sige, det er, men officielt er det jo ikke, det er jo ikke en form for aflastning. Vi gør det ikke for mors skyld, vi gør det for barnets skyld. Det er for barnet kan få nogle oplevelser, de kan komme og dele i skole eller i daginstitution, hvor de nu går hen. Ikke? Vi tager børnene fra de 6 år, så det er der, hvor de nu går i fritidshjemmet eller i skolen, de kan komme og fortælle om, at de har haft en voksen ven, og de har lavet nogle ting, som forening. Ja. Hvad er det for typer voksne, der henvender sig til? Det er voksne i alle aldre. Ja. Det er voksen, det er lige fra voksen, altså voksen som mig selv, som er i 40'erne, og som ikke har børn, eller at det kan være voksen 60 plusser. Fordi der er mange af dem, der ikke har bedsteforældre. De eksisterer ikke. De har ikke kontakt med deres bedsteforældre. Så de kunne godt tænke sig at have en form for en bedste, og det er jo derfor, at vi er her på pensionistmæssen. Det er jo for at få nogle 60 plusser, som kan være noget for de her som børn. Som kan skabe lidt kontakt med dem. Ja, og lære måske de her børn nogle gode ting. De bliver jo en form for rollemodeller for børnene, og kan udover det mor kan give dem, så kan de give dem nogle andre ting. Ja, det er jo ikke det værste, der kan ske, vel? Nej, at få en rollemodel. Hvordan er det så en gang om ugen, eller er det noget regelmæssighed? Det er regelmæssighed, at det er en gang om ugen, eller hver 14 dage. Man skal ikke gå for lang tid, for så mister man jo lidt kontakten til barnet, og så skal man starte forfra. Mm-hmm. Og det er også noget, man kommer og henter barnet i hjemmet, eller på skolen, hvor barnet går, og laver noget sammen med barnet i ens fritid. Okay.
Hvor mange af den slags personer har I her i Helsingør? Vi har cirka en 14 aktive voksenvenner. Og så har vi nogen, vi sådan kender til, fordi når du har været voksenven cirka et år til to, så er det ikke et krav, at du skal være snakke med foreningen hele tiden, men du kan deltage. Og vi som forening, vi samler jo penge ind hele tiden, så vi laver nogle fælles aktiviteter for børn og voksne. Men kan sådan en voksen have mere end et barn? Nej, helst ikke. Nej. Det handler om, at barnet skal kunne gå ind, og voksen skal kunne gå ind og være noget kun for det barn. Og det er noget med en gensidig tillid også, der bliver også det, bygget også op. Det. Barnet kan jo fortælle, når barnet bliver har haft en voksen i et stykke tid, så kan de jo fortælle en voksen en hemmelighed, som mor ikke får noget at vide om. Ikke? Og det er jo ret for et barn at vide, at de kan kunne fortælle nogle ting, som ikke bliver givet videre. Hvad er det for nogle temaer eller emner, som hovedsageligt? Er det natur, eller er det fodbold, eller er det filatelister? Det er alt, hvad der interesserer barnet og interesserer den voksen. Det kan være natur, det kan være frimærker, det kan være at bage og lave mad sammen, det kan være nogle ting. Det kan også være museumsbesøg og biograf, men det er så for voksenvens egen regning. Men det handler det der bare om at være til stede og lave nogle hyggelige ting, der foregår tit hjemme hos voksenvens. Men når nu sådan en voksen henvender sig hos jer, ja, så fortæller han, hvilke interesser han har. Ja, matcher I til så med et barn, ja, som I ved, der er interesseret? Så når der er en voksen, så kommer vi ud og besøger den voksne. Jamen. Og så laver vi interview med den voksne, ligesom vi gør her. Og så hører vi, hvad de har interesser. Og så skal de så aflevere en straffeattest, og vi indhenter det, der hedder en børneattest, for at se, om de er dømt for noget med børn. Ja. Det er lovkrav, og det skal alle, der har med børn at gøre i dag. Og så har vi et godkendelseskursus, de kommer igennem et par gange, og når de så er godkendt, så kigger vi på, hvad har vi af børn, eller kommer de på venteliste. Men vi inviterer dem som forening til alle de aktiviteter, vi laver, sådan så de stadig føler, at de er en del af en forening. Fantastisk. Så det er måske det, vi gør. Så kan jeg jo så kunne håbe, at I virkelig har lidt succes med at tale med nogle af de mange besøgende i dag. Det håber vi. Så I også får nogle nye emner. Det håber vi. Vi har eksisteret her i kommunen i 17 år. Ja. Så vi har snart om 3 år har vi 20 års jubilæum, så vi håber da helt klart. Ja. Men vi vil gerne, at vi kan altid bruge flere, fordi ja, folk kommer og går i butikken. Jo. Ja, det er klart. Ja. Men godt gået. Jo, tak. Og så håber I får lidt succes med det. Det håber jeg også. Resten af dagen, ja. Tak, yes, fordi du kom ind. Selv tak.